Vandkraft. Omdannelse og udnyttelse af potentiel og kinetisk energi i strømmende vand til mekanisk arbejde. Der findes 5 typer vandkraft. Vandmølle omdanner energi i strømmende vand til mekanisk arbejde og elektricitet. Bølgeenergi omdanner bølgernes bevægelse til energi i store anlæg, der driver en generator. Tidsvandsenergi er potentiel energi eller turbine på havets bund. Saltkraft udvinder mekanisk energi via en vandturbine ved blandingen af saltvand og ferskvand. Vandkraftværk producerer elektrisk energi ved rindende vand, netop en dæmning. Og så er princippet bag en dæmning, det er, at man har vandstanden bag dæmningen, som stiger, hvilket øger den potentielle energi. Og så via rør, så sendes vandet til turbiner og generatorer, og den proces fører så til, at den potentielle energi omdannes til kinetisk energi, fordi vandet er i bevægelse. Og den kinetiske energi, den kommer så til at blive omdannet til elektrisk energi igennem turbinerne. Hvordan fungerer det helt præcis? Det vi ser her, det er en dæmning. Reservoiret, det er den potentielle energi. Så kan man så styre, hvor meget vand der strømmer igennem, der hvor der står intake. Og det er så her, hvor vandet bliver sprøjtet ned til, hvor hastigheden øges ned til turbinen. Her bliver det til kinetisk energi, altså hvor turbinen snurrer rundt. Der driver en generator, hvor det bliver til elektrisk energi. Vandet bliver bare ledt igennem, det kommer altså ud på den anden side. Yes. Jo, der er forskellige måder at bygge de her dæmninger på. Den dæmning vi ser her, den er ret massiv. Det betyder, at den skal stå fast i kraft af tyngdekraften. Man kalder det en tyngdekraftsdæmning. Så vandet ikke kan vælte. En anden måde at bygge det på, det er at bygge meget kurvede dæmninger, som man f.eks. ser ved Hoover Dam, hvor vandtrykket presser dæmningen og styrker den på den måde.